Martin. Martin, hvordan kan det være, at du indvilligede i at stille op til vores arkitekturworkshop, vi holdt på Fredensborg Bibliotek for noget tid siden for børn og unge? Er det noget, I gør ofte hos Polyform Arkitekter, stille op sådan frivilligt regi? Ja, det gør vi ikke så tit, men vi er meget glade for at være med til workshops, og specielt hvis der er nogle unge og børn, som det var i dengang her, til workshop omkring udvikling af den børnebibliotek i Fredensborgs Bibliotek. Og hvordan kan det være, at I gerne vil stille op til sådan noget? Det er selvfølgelig en god ting, at man samarbejder med andre mennesker og samarbejder med dem om udvikler deres idéer og prøver at finde forskellige løsninger til indretning. Og hvordan var det så at forholde sig til bibliotekets udfordringer, altså det der med lige pludselig at arbejde med nyindretningen af et børnebibliotek? Ja, det er vi selvfølgelig glade for, fordi som arkitekter har vi arbejdet med andre biblioteker før, og indretningen, det gør vi også meget op i, og har vi lavet nogle forslag til Ishøj og Albertslunds Bibliotek for eksempel. Og hvordan gik det så med de unge, der deltog i den der workshop? Synes du, de var gode at arbejde med? Ja, de var vældig godt til at arbejde med, og det var også nogle gode resultater, synes jeg i hvert fald. Og jeg håber det bedste for Fredensborgs Bibliotek, at der kommer en ny børnebibliotek snart til jer. Tak skal du have. Tak for det.